til de korte morgennyheder. Klokken er 8.30, og nu en hurtig oversigt. Henning Lass Carlsen kan ikke blive minister. Trille Bondegårdsbanden huserer i Aarhus. Danskere bor på landevejen. Gratisaviser mister støtte. Og nu over til dig, Dan. Henning Lass Carlsen kan ikke blive minister. Jeg har haft kontakt med din cykelbud. PET har entydige beviser på, at Henning Lass Carlsen flere gange har benyttet sig af fynsk cykelbud. Noget er en kriminelle afskærmet herfra. En anden sikker plads som minister i den nye regering. Det har hverken været muligt for at få en kommentar fra Henning Lass Carlsen eller chefen for PET. Gratisaviser mister støtte. Netmediernes prioritering bliver voldsomt opjusteret på bekostning af gratisaviserne. I løbet af de næste 60 år vil gratisaviserne miste over halvdelen af den årlige støtte på 38 millioner kroner, som de modtager i øjeblikket, da medieudvalget smækker kassen i. De store betalingsaviser mister ikke den støtte ifølge den rapport, som medieudvalget har trukket ned over hovedet på gratisaviserne. Chefredaktør på Hetero Express, Carsten Blækhat, kalder rapporten for idioti. Vi laver jo for helvede nogle fucking gratisaviser, ikke? Hvis vi ingen penge får, så kan vi fucking ikke lave nogle gratisaviser. Så må vi kraftedeme betale noget mere skat. Så kan folk få deres fucking gratisaviser igen. For pullet svin mediekassen, der bliver lukket i over de næste 60 år. Mister vi kraftedeme halvdelen 38 millioner. Fy for satan! Endvidere mener Carsten Blækhat, at medieudvalget er, og jeg citerer, nogen fucking tabere. Trille Bondegårdsbande huserer i Aarhus. En anden generationsbande fra Aarhus, den såkaldte Trille Bondegårdsbande, har gentagne gange hjulpet ældre borgere over gaden og flere gange tiltvunget sig adgang til et lokalt bibliotek for at hjælpe med at sætte bøger på plads og hjælpe de besøgende med at finde frem til det materiale, de søger. Politiet er sat på sagen, og de har en pressemeddelelse her til morgen sagt, at de vil optrappe deres patruljer i ghettoen, så denne uacceptable adfærd kan stoppes. Det skal bo på landevejen. Flere og flere danskere vælger at bo på landevejen. Det skal ses som en direkte bevirkning af de høje boligpriser, som den globale økonomiske krise har afstedkommet, udtaler boligøkonom Bjarke Madsen fra Syddansk Universitet. Jamen altså, jeg har været direktør for mit eget firma i over 7 år. Jeg havde kone, 2 børn, stor Mercedes, det gik fandme godt. Så kom der krise, så sagde jeg bare, fuck det, mand. Jeg har kraftedeme heller lige beholde min Mercedes, og så bare bo her. Jeg er ferie, man kan bare bestille pizza lige her til. De ved godt, hvor det her er. Jeg har også en, jeg bor jo ikke alene. Jeg har en lille snegl. Ja. Så det går sgu fint. Konen, hun har skrevet, hun har lige blevet ophidset dyr. Det giver ikke. Der er sgu kællinger nok herude på gaden. Men det er billigt at bo her. Du tager da ikke ski. Lol. Jamen, jeg er ved at prøve at finde et nyt sted. Det er også det fede ved bare at bo på vejen ude på landevejen. For det er bare, man kan bare finde et nyt sted, når du vil. Hvis du bliver træt af der, hvor du er, så går du bare hen et andet sted. Det kan jeg fandme godt lide. Fri fugl, som man siger, ikke? Fandme godt. Den er sgu god, den der. Jeg er millionær. Vi bringer nu en live debat omkring emnet mellem boligøkonom Bjarne Madsen og Hans Henning Silvan, blomsterdekoratør fra Katteminde. Finanskrisen, som vi kalder den globale økonomiske krise, der særligt har ramt banker og andre kapitalinstitutioner, den har haft stor indflydelse på de danske boligpriser. Grundlæggende er det amerikanske boligmarked, der er den bagvedliggende årsag til den her finanskrise.
I sommeren 2007, der begyndte de amerikanske boligejere at stoppe med at betale deres boliglån tilbage. Denne manglende tilbagebetaling, den forårsagede, at værdipapirer baseret på huslån pludselig mistede deres værdi. Og disse værdipapirer, dem havde bankerne gennem en lang periode købt og solgt til hinanden. Og da flere og flere boligejere i slutningen af 2007 stopper med at betale deres lån tilbage, så begynder bankerne at miste deres penge, og det har spredt sig til resten af det globale finansmarked. Jeg elsker bare sådan Roland Denholm. Var du klar over, at ordet botanik det kommer fra græsk og betyder foderplant? Hvad i alverden har det med de vanvittige høje boligpriser at gøre? Idiot. Danmark er nu i en alvorlig økonomisk recession. Og folk er bange for at miste de penge, de har postet i deres aktiver. Så derfor er boligpriserne imod al forventning eksploderet, i stedet for at falde markant, som de burde. Jeg har aldrig boet i et hus. Jeg har altid bare boet i en lejlighed. Ja, egentlig var jeg i gang med at blive uddannet som væksthusgartner, hvor jeg havde blomsterbinding som enkeltfag. Og det blev jeg bare så glad for, at jeg nu er blomsterdekoratør. Man kan også blive blomsterdekoratør på handelsfagskolen. Det kræver bare, at... Nu holder du fandme kæft! Har du ingen idé om, hvor seriøst et emne det er, vi er i gang med at diskutere? Jamen, det her kan jeg jo ikke arbejde med. For fanden. I siger, jeg skal komme i studiet for at diskutere den økonomiske boligsituation. Og så får jeg det her. Ej, det er kraftedeme for uprofessionelt. Fy for sag. Det var ellers et spændende emne, hvordan må det være at bo på gaden? Jeg overvejer det tit, hvordan vil du have det med det? Vil det ikke være genialt at prøve på at bo på gaden? Jo, det kunne sgu være spændende. Nå, og nu over til vejret. Ja, vi går jo udenfor for at kigge over vejret. Det regner her, hvor vi står. Det tør herinde. Det regner her! Det regner fandme over her! Det regner fandme over her! Det regner lige her! Men det regner ikke der! Det regner fandme også her. Med bly. Tilbage til studiet. Og vi siger tak til vores friske vejrmand, og så runder vi af for i dag. Mange tak for i dag. Der er flere nyheder i aften kl. 18.30. Godmorgen.